Hej, jeg vil nu vise jer, hvordan I kan finde instruktionsfilmene på videnscenterportalen.dk. I starter her på forsiden, og for at finde så skal I ind på Østeside, altså Videnscenter for Velfaldsteknikken Øst, her. Trykker, og for at finde de instruktionsfilm, vi har lavet, så skal man op under Vi tilbyder, og så ligger de hernede. Der står instruktionsfilm, trykker, og så kan man se de forskellige kategorier, hvor instruktionsfilmene ligger under. God fornøjelse.